Jeg står her ved et billede, der er undervejs. Et billede af en hjelm. Og det gør jeg, fordi vi gerne vil invitere jer indenfor hos Kylie Sueste, der har sit galleri ved Korsbjerg. Og Kylie, hvad er det, du har gang i? Jeg prøver at male et næsten gennemsigtigt hjelm. En næsten gennemsigtig hjelm? Jeg lige startede, der er lang vej endnu. Ja, det må man sige, især når det skal være gennemsigtigt. Hjelme, dem har du faktisk haft på din motivflade gennem ret lang tid. Ja, i årene 2014 til 2017, så har jeg arbejdet med en serie med hjelme, som egentlig resulterede med 37 oliemalerier, et tryk, en lille video og en installation. Men det sjove det er, at når jeg nu var i Estland sidste sommer og skulle have en separat udstilling i min hjemmeby, så en af mine venner, hun mindede mig på, at det faktisk det stammer allerede fra 2000 eller 2001. Ja, og hvad skete der der? Ja, vi hedder en fælles atelier, og så har jeg jo en bror, som er hjemmeværner. Og min veninde, hun fortalte mig, at jeg har siddet der med min brors almindelige lille hjelm, og min bror, han har bedt mig om at lave en camouflage på hans hjemmeværende hjelm. Og jeg har siddet her i vores atelier, og jeg har kedet mig, og sådan, og jeg var det kedeligt, så er det orker, og så er det grøn, og så er der sjener, og, og det der camouflage, det gider jeg næsten ikke at gøre. At hvad så? At interessant, hvad ville min bror sige, hvis jeg for eksempel malede hans hjelm lyseblåt i stedet for og lavede nogle hvide skyer på? Og så har jeg mordet mig videre med alle de idéer, så kom blomstrene, og så kom jordbær, og så kom kattekillinger, og så kom også det der, at nå, man ikke kun én mand, men måske til en hel hær. Men så havde jeg glemt det hele. Ja, Kylie, du er født i Estland. Og nu er du vendt tilbage til hjemstedet. Ja, jeg er født og opvokset i Estland i en by, som hedder Tartu. Og det her det er mit barndomshjem, hvor mine forældre stadigvæk bor. Og jeg er kommet hjem i forbindelse med den udstilling i Estlands Krigsmuseum. Heldigvis skal jeg også besøge mine forældre. Og det er et maleri fra børnehave. Vi fik af og til nogle emner, hvad vi skulle tegne eller male, og så, jeg ved ikke, om det er oktoberparade, eller et eller andet majparade, eller et eller andet. Men i hvert fald så, som man kan se, der er en soldat med nogle kæmpe støvler, og rød flag og forskellige farverige luftballoner. Han går fremad. Og så er der også nogle af de der mærkelige væsener, man har tegnet. Både mig og min bror, min lillebror. Og det var sådan, at om søndagen kl. 11, så skal der komme en børnefilm i fjernsyn, men lige før børnefilmen, så var der en propagandaudsendelse. Det var kl. 10, og det hedder Jeg tjener Sovjetunionen. Og min bror, han var helt vildt begejstret for alle de der soldater, som fortalte, hvor sejt det er at være soldat i russisk militær. Alle tanker og dit og datten, og så, jeg tror nok, det er ham, der har tegnet det der. Og så er der nok nogle, jeg har tegnet, så om det der udsendelse. Og så var det nok, det var meget klogt på den måde, at alle børnene, de ventede jo deres film, som skulle starte kl. 11, men det der militære propagandaudsendelse, det gik tit over, så børnene, de sad, og så det sidste, hvor sej det var at være soldat. Det startede jo denne gang, at jeg bor i Estland, og jeg synes selv, at det, hvor jeg har fået en ret stærk fundament under, det var i en børnebilledeskole i Estland, som man startede som 10-11-årig, og så fik man forskellige muligheder for at udvikle sig videre. Og den børnebilledeskole i Estland, det ser
lidt anderledes ud som børnebilledeskolerne her i Danmark, dem som jeg har set. Ja, som sagt, at man startede som 10-11-årig, og så gik man til billedskolen 3 eller 4 gange om ugen efter almindelig skoledag. Det vil sige, at så startede man måske ved 3-4 tiden, og så havde man også forskellige fag. Man havde tegning, man havde maleri, komposition, kunsthistorie og skulptur. Det var 5 klasser. Man startede som første klasse som 10-11 år, og så videre og så videre. Når man var færdig, så var man 15-16 år. Men det er en af de første opstillinger som 10 år. Oj, det var kedeligt at tegne det der. Gips har jeg også tegnet, men det var godt nok kedeligt. Jeg kunne ikke rigtig sådan magte akvarel, og ej, for jeg har sådan ligesom brugt penslen og ligesom sådan rullet den og alt muligt, og det blev ligesom, at papiren blev lidt kryllet. Og så var jeg meget, meget trist og gik til læreren og sagde, at altså, når det der billede, det er fuldstændig sådan mislykket, fordi der er nogle af de der pletter på her. Og han sagde til mig, at ved du hvad, de der pletter, det er det mest spændende del af dit maleri. Og så lige pludselig, så var det ligesom sådan en aha-oplevelse for mig. Når vi har hørt dig fortælle om hjelmene, så står jeg med den opfattelse, at jeg tror, at hjelmen har en helt anden betydning i Estland, end den har her i Danmark. Hjelmen, det er jo en stærk symbol, at man plejer at sådan forbinde død og ødelæggelse og sådan katastrofe med det, men også beskyttelse. Og i Estland, der er et land, som dulmer under overfladen. Vi har næsten alle sammen haft bedstemødre, som har samlet nogle forladte grishjelme op i skoven, både tyske hjelme og russiske hjelme, og så har de blevet brugt efter den anden verdenskrig i almindelig husholdning som blomsterpotter, ja. Og det er jo kontrasten til, at Estland var jo en slagmark. Det var nogle heftige tider, må man sige, i Estland. Estland blev besat af Sovjetunionen lige før den anden verdenskrig, 1940, og så kom tyskerne og besat, og så kom russerne igen, og så blev de til 50 år. Og det er mit indtryk, at noget af inspirationen til at genoptage hjelmemaleriet kom, da det for alvor gik galt igen i Ukraine. Det har også været lidt sjovt. Det har været sådan, som jeg sagde, det har været en lang proces. Det var en gang, jeg var i gang med at male en serie med popkasser, og nu kan jeg se, at året der var 2008, og så er der en kassebillede, hvor der er et billede på, og på det billede så er der nemlig en soldat, som har lyseblå hjelm på med hvide skyer. Og så går der sådan endnu længere tid. Det var i begyndelsen af 2014, og jeg har taget hjelmerne ude fra skabet. Og jeg var i gang med hjelm med jorbe på, og jeg var i gang med hjelm med skyer på. Men så skete der lige pludselig det, at jeg ved ikke om det lige pludselig, men så skete der i hvert fald det, at Rusland annekterede Krim i marts 2014. Og den allerførste hjelmebillede, som blev færdig, det var hjelm med blåt og gult. Og blåt og gult, det er jo et tydeligt signal til Ukraine. For det er den farve, som indgår i deres flag. Når du maler, maler du det så ud af dig selv også? Ja, de er meget personlige billeder. Ja. Det er også en meget intuitiv proces, og billederne, de er... Jeg synes ikke selv, at det er en reportagekunst, som kun handler om et vis konflikt her og der. Jeg synes, at det er mere generelt. Og det er meget nemt til at begynde at se de hjelme i en politisk kontekst, men de er også meget, meget personlige billeder. Meget personlige billeder. Ja, hjelmen, det er jo
et meget stærkt symbol, at man forbinder død og ødelæggelse, katastrofe, men også beskyttelse med det. Men i dine hjelmebilleder, så leger jeg jo egentlig med mange meget kraftige kontraster. At hjelmen selv er en meget tydelig og meget sådan stærk symbol, men de ting, jeg har malet ind i hjelmerne eller på hjelmerne, eller for eksempel, når man fylder hjelmen med æble eller maler jordbær på hjelmen, det er også sådan kraftig symbol, sådan æble, altså Ydunds æble, Evas æble, ungdommelighed, saftighed, skyld og skam, hvad man kan ind i det der. Og når de to kontraster, de bliver samlet sammen, så blev det sådan på en måde endnu mere sådan ambivalent, ja, og kontrastfuldt og stærkt, at jeg håber, at man ligesom stopper op og up, og tænker lidt, nå, hvad var det for noget? Eller så siger det noget om, at livet, tilværelsen har mange forskellige facetter, mange sider. Og man kan være heldig at leve på den side, hvor der er lyst, hvor der er frugt, og man kan leve på den side, hvor det ikke er sjovt at være. Ja, de kontraster, ja, og det der paradoxale hos os mennesker, kontrastfyldte mennesker, paradoxale mennesker. Men det er egentlig også det, at hjelmen er også symbol på, at med et splitsekund, så kan vores verden ændres. Det er interessant, at jeg nu var i Estland i forbindelse med min udstilling, så jeg mødtes min malerlærer, og hun havde helt sin egen teori, eller koden, de hjelmeværker, de hjelmemalerier. I hendes øjne, de hjelme, de er slet ikke hovedpersoner. At selvom der er hjelm på hver evig eneste værk, så hjelmen i hendes øjne, det var mere som en tegn, ligesom et punktum eller i koma eller et eller andet. Det er tværtimod, det er livet, det handler sig om. Det er mere det liv, som er inde i hjelmerne eller på hjelmerne eller omkring hjelmerne. Og desværre i vores ambivalente og konfliktfyldte og sådan kompliceret verden, hvert øjeblik, så kan der jo ske, at det samme tegn, punktum eller koma eller det hjelm, det bliver den lastbil, som kører ind i folket eller den bombe, som eksploderer. Sådan er det, men altså hun så livet. Så er det jo sådan, at hjelmbillederne, lige bestemt hjelmbillederne, har du udstillet på Krigsmuseet i Estland lige nu. Yes. Og du har haft en udstilling forinden, hvor de flyttede fra, og så til Krigsmuseet. Det er jo lidt spændende, at de nu er udstillet på et krigsmuseum. Der har man gerne andre ting, ikke hjelm på den måde. Nej, og det er rigtig interessant. Det giver en helt anden lag. Da jeg gik rundt i Krigsmuseum og så deres eksposition, så synes jeg, at det der hjelmeværk, det giver sådan lidt et andet lag til hele ekspositionen og omvendt. At jeg har jo haft det der hjelmemalerier og hjelmeværker udstillet i forskellige gallerier, i almindelige kunstgallerier. Men jeg synes, at i den kontekst, de blev ligesom endnu stærkere. De fik også et ekstra lag, at det virkede endnu stærkere, og jeg synes, det var interessant. Jeg blev selv overrasket over det, hvor stærkt kan det være. Sådan cirka. Yes. Yes, det var min sidste. Så tog jeg på, jeg slap i dunne, der var nogen måde. Og så ville jeg sætte en mere jord, du er. Nej. Nej, det
for realisering til vores fælles udstilling Imbi Bayos film Memories Denied og Romina Hjelme-malerier, som danner en helhed og som viser forskellige vinkler i den samme emne. Så har vi vores verniseringsperformance, hvor vi deler æblerne ud fra hjelmene. Vi vil dele det livsbegivende og det frodige og det livsbekræftende. Vi har drejet hjelmene om, det er ikke beskyttelse mere. Nu viser vi vores sårbare og byder folk noget livsbekræftende. See näitus on meie jaoks üsna harjumuspäratu näitus, sest üldiselt me tegeleme sellist üsna traditsioonilist sõjaajalugu seotud teemadega ja näitame sellega seotud esemeid Eesti sõjaajalugu, maailmasõjaajalugu kontekstis. Aga selle näitusega tuleb ka sõjamuuseumis uus mõõde, kus siis sõdurivarustuse oluline element on asetatud teise konteksti, sest on loodud kunst ja ma usun, et see toob ka sõjamuuseumis, ühelt poolt annab sõjamuuseumi tavakülastajatele võimaluse mõelda siis sõdurivarustusega sõjaga seotud esemeid teises kontekstis ja teistpidi toob ta ehk neid inimesi, kes võibolla tavapäraselt sõjamuuseumisse ei satu, toob neid siia ja aitab siis sõda laiemalt lahti mõtestada, et meie kindlasti ei tegele siin sõjapropagandaga, et püüamegi sõda ja sõjaga seotud esemeid pärandit lahti mõtestada, et see annab ühe mõõtme juurde. Kiiver on väga oluline osa sõduri varustusest. Teisalt on üks huvitav moment, et kiivreid, kui ka Imbi Paju rääkis, kuidas kiivrite sisse on istutatud lilli, mis on neile uue tähenduse pärast sõda, pärast teist maailmasõda võtles ka Eestis igal pool sõduri kiivreid. Ja üsna tavaline oli, et nendele leiti mingi kasutus, praktiline kasutus majapidamisest. Lisaks lilledele, ma tean, neid kasutati näiteks nii saksa kui vene kiivred vilkoppadena, mis tähendas siis, et need kasutati välikemmergute tühjendamiseks selliseid esemeid nagu mõnes muuseumis näha. Ja just ka Jaan Kross kirjeldab ühe oma mälestusteraamatus kallid kaasteelised, kus ta siis Nõmmel elades oli seal üürnik, aga maja peremees alati oktoobri pühadajal hakkas hirmsa, see tegevus tuli kaasa haisu saatel tühjendama väli kemmergut, kasutades siis vilkoppa, mis oli tehtud sõduri kiivrist, et neid tähendusi on kõigil sellel lahti mõtestades hästi palju. Nu er vi nede i selve galleriet, og der hænger billeder, papkassebilleder af en serie, du har beskæftiget dig meget med. Og dem vil vi gerne høre lidt om, hvorfor nu lige bestemt papkassebilleder. Ja, det har været en lang periode, hvor jeg har arbejdet med den serie. Der er nogle tanker bag, hvad der er godt og hvad der er ondt, og med deres egne helte og gode og positive begivenheder, og også mørkeside og ondskab. Og hver kultur har betragtet sin egen verdensbillede, sit eget billede til virkelighed, som værende det mest rigtige. Og lige så snart man møder nogle andre kulturer og nogle andre synsvinkler, så det truer ens egen verdensbillede. Det virker decideret forkert, men det sætter også nogle tanker i gang. Lad os sige, at for eksempel, hvis jeg nu er helt vildt overbevist over, at det her, det er hele verden. Det er min virkelighed. Og så er jeg fuldstændig involveret her, men lige pludselig så er jeg smukket, eller måske kan jeg også være frivillig, jeg tager et skridt tilbage,
Og så opdager jeg, at det var slet ikke det hele. Det var ikke hele verden. Det var kun et billede på en papkasse. Og det med, at man har arbejdet med det der dobbeltvirkelighed, eller dobbelt-dobbelt, eller dobbelt-dobbelt-dobbeltvirkelighed. Ja, så det er simpelthen for at få lidt bredere syn og tænke lidt over tingene. Hvad er der på billederne? Hvad er der måske inde i kassen? Hvad er der måske ikke er? Hvor er den retning? Og lige præcis om de to billeder, de hører lidt sammen. Og det billede, det er så meget personligt billede, det er min lillebror og mig. Det er hans første skoledag. Vi står foran hjemme, vi har blomster i hånden. Og på det billede, så har man drejet den skide kasse lidt. Og det er ham. Resen, det var ham, der var på toppen af dengang. Jeg var barn. Og hvordan de virkeligheder, de har haft på en måde parallel virkelighed, og hvordan det livet har været gringlet sammen. Det er meget stærk, og så er der så har du en anden. Ja, Kylie, vi har jo også besøgt dig her på Aarhus Kunstakademi. Og du har undervist der i flere år. Hvad betyder det for dig? Jeg kan rigtig godt lide at undervise på Aarhus Kunstakademi. Nogle gange er jeg ligesom en vilddyr. Når jeg er på Aarhus Kunstakademi, så dufter det også rigtigt. Og det er vigtigt for mig. Hvad kan du tage med hjem fra undervisning? Fordi du giver kursisterne noget. Det er jeg ikke tvivl om, jeg snakker med dem. Og hvad med dig? Fordi jeg tror også, du får noget med. Jeg synes, det er interessant, fordi at, jeg ved jo selv, at når man er kursist, man går til kunstskole eller til en kunstkurser, man er meget sårbar og skrøbelig i den situation. Og jeg synes, at det er en kæmpe... At jeg har meget sådan respekt for, at jeg har fået lov til at være en del af de andre menneskers udvikling og være så tæt på, mens man er faktisk allermest sårbar og skrøbelig. Det er sådan... Tak for tillid, siger jeg. Nu kan vi se, at de maler i mange forskellige stiler, og de er på mange forskellige udviklingsniveauer også. Hvordan holder man balancen med, at man ikke laver kylie nummer 2 og 3? Det vil jeg ikke have. Jeg synes, det er skrækkeligt, hvis man bliver ligesom en kageform, som producerer det samme og det samme og det samme og det samme hele tiden. Jeg vil helst undgå det, at når kursisterne de er gået ud i verden, at så kan man se på dem, at du har også gået for skyld i det. Husk ud, der kan det mene. At jeg prøver i hvert fald på den måde, og tager det meget personligt, og så skubber og støtter der, at man går sin egen vej. Det er så vigtigt, sin egen vej. Faktisk lige et stykke efter, jeg blev færdiguddannet på Kunstakademi i Dondo, i den by, hvor jeg kommer fra, så malede jeg en del år, så malede jeg abstrakt, og det er en af de malerier fra mit abstrakte periode, og det er faktisk malet i Finland. På det tidspunkt så havde jeg en lille bitte mørk atelier i kunstnerhuset i Dondo. Der var aldrig nogensinde dagslys. Og så lige pludselig, så var jeg så heldig, at jeg fik stipendium til Finland, til et gæste Artist in Residence program, gæsteatelier i Lovisa, og jeg havde penge, jeg havde 3 måneder, og jeg havde kæmpe stor lys atelier. Fordi at der i kælderen, så fik jeg den fornemmelse, at jeg er ligesom en kartoffel, og så begynder de der hvide spire og vokse ud fra alle steder. Og så lige pludselig, så det var ligesom en befrielse. Lige præcis med det billede. Når jeg ser på billedet, så ligger befrielsen også i, at du har et bombardement af lys, og så er der, jeg ved godt, en flade, der nærmest ikke er bearbejdet. Der var et eller andet med lyset. Ja, Kylie, nu sidder du med din flotte bog, og du sidder til med foran et papkassebillede med russisk tekst på, har jeg bemærket. Men bogen, den har på forsiden også en russer. Vil du forklare den russer? Ja, det der, ja, forsiden, det maleri der, det hedder jo Soviet Girl. Og jeg har faktisk en historie med det, lige præcis med det billede. Jeg har faktisk brugt de 2 symboler med på det billede, som jeg har faktisk med fra mit barndom.
Jeg er jo vokset op i Estland, dengang Estland var besat af sovjetterne, af russerne. Og man kan jo se meget om den tid, men når jeg tænker på det tilbage på den tid, som den lille pige, som jeg var dengang, så kan jeg huske to ting. Den ene ting, det var ligesom, jeg synes, der var hele tiden nogle militærparade. Lige meget i fjernsyn eller på gaderne, majparade, oktoberparade, lidt ligesom vi kan se det der udsendelse fra Nordkorea lige nu. Og den anden ting, det var, at jeg synes jo, at de russiske piger, de havde en helt vildt mærkelig og fascinerende frisyr. Deres lange hår, det var flettet sammen med nogle lange flætninger. Flætningerne var sat op i sådan nogle mærkelige kringler, og kringlerne det blev bundet sammen med en kæmpe stor hvide sådan bøfsløjfer. Og ja, på det billede her, så har jeg kringlet de to barndomsminder sammen, de der hjelmesymboler og russiske piger. Hvad fylder så mest i den verden? Er det hjelmen, eller er det sløjferne, de lyserøde sløjfer? Kombination. men er det et godt eller dårligt minde? Verden er selvfølgelig ikke så sort-hvid, men jeg synes, det er bizarre minder. Bizarre minder, vil jeg kalde det. Hvis du skulle tage anden frem, som minder dig om den tid, hvad er det så fra bogen? Det skal jeg sådan lige kigge lidt. Det er jo alle sammen sådan meget personlige billeder, ja, af hver det er godt klar over. Sin historie. Du vender tilbage til billedet med Ukraine. Det er ja, det er ligesom, det var det første hjelmemaleri, som blev færdig. Det var hjelmen med blåt og gult, ja. Malet kort efter marts 2000. Jeg kan ikke nu være spekulere på, når det fylder så meget, det føler jeg, det gør, er det så fordi, du drejer en parallel til den frihed, I selv fik i Estland? Det var store tider, det var vigtige tider. Man kan næsten ikke beskrive, hvor meget forskellige impulser, der var i luften, og hvor meget længsel der var, og hvor meget begejstring der var, og hvor meget man var næsten fuld af friheden. Og når man har oplevet de der tider som opløften, eller hvad den hedder, noget som løfter. Ja. Og når man kunne se nogle tendenser i verden, det kan gå ned igen, det gør ondt, og det skaber frygten, det skaber bekymringen, det skaber fornemmelsen af, at man bør gøre noget selv. Og det er så det, du blandt andet har gjort ved at male hjelmene. Det er også et bidrag til den side af sagen. Med arbejde med den lige præcis den serie, det har været på en måde sådan en slags aha-oplevelse for mig. Det var fordi, at jeg har altid beundret meget mennesker med ord. Dem, som skriver bøger og som er helt vildt gode til at udtrykke sig med ord. Ord, den har power, den har magt, og man kan ændre verden med ord. Og så har jeg også altid beundret mig meget musikken, fordi det går direkte ind i mennesker. Men jeg ved ikke hvorfor, men måske fordi man har undervurderet sig selv, eller måske det, hvad man selv gør, eller måske er det bare så føles så almindeligt. Men først når jeg har arbejdet med det hjelmeprojekt og set, hvordan det begyndte at udvikle sig, og hvordan det også fik nogle andre mennesker med, blandt andet her i bogen, som ville skrive, og som man følte på en måde også, at man ikke er alene, at der er også andre, som synes på samme måde, på hver sin vinkel selvfølgelig. Så først der, så fik jeg den der hård oplevelse, at malekunst, det kan faktisk det samme. Det samme som ord, og det samme som musik.
at Naila Gunst har det samme power og kraft og styrker, bare man ved, hvordan man bruger det på sin måde. Ja, det kan man også sige, at malerkunsten er blevet mange gange brugt. Også nogle gange på godt og ondt. Når man tænker på, at der er regimer, for eksempel lever nede i 18, hvor der er visse former for malerkunst, der er forbudt. Ja, hvor man var vant til at bruge, ja, igen, jeg vender tilbage til ordene, og ja. Sådan ligesom, ligesom i litteraturen, så man skrev, man sagde, at man skrev mellem linjerne, ja. Og det samme gjorde man også i billederne. For eksempel i Estland, så skulle man virkelig passe på, at heldigvis har jeg ikke selv oplevet det, fordi at dengang, før jeg begyndte at være studerende på Kunstakademiet, så var Estland selvstændig igen, men før han har jeg, man alle vidste, at for eksempel man skulle passe på, at farverne blå, sort og hvid, de måtte ikke lige ligge ved siden af hinanden, og det er flagene, farven er estisk flag, blandt andet. Ja. Og det vil sige, at man skulle faktisk have en nøgle, en kode, for at lukke billederne op. Og man skulle, ja, man skulle være så lidt vant til at vandre mellem linjerne, ja. Bogstaveligt talt. Og det skulle man selvfølgelig også i litteraturen, i det skrevne ord. Absolut. Men hvad betyder det for dig, at der nu er kommet en bog med billederne, dine hjelmbilleder. Hvad betyder det for dig? Det er rigtig, som jeg sagde, det var en aha-oplevelse for mig. At først og fremmest at få det frem, at malekunst kan det samme som ord og det samme som musik. Og det var også meget rørende for mig. Lige pludselig at opdage, at man kunne sådan nemt få den fornemmelse, at selvom man ser de tendenser, hvad der er i verden, og man gør noget, men man kunne nemt få den fornemmelse, at hvad nytter det, at jeg står alene i mit atelier, og lægger et hjelm af blåt og gult. Men jeg malede, og så udviklede serien sig, og så lige pludselig som blev det til en katalog med forskellige mennesker, som skrev i det, og så blev det til forskellige udstillinger, og så fik man netop den der aha-fornemmelse, eller aha-oplevelse, at det nytte altså noget.